Ein Melone! Okay, fast. Nein, hallo, kauf der aus! Okay, fastes Spørgsmål. Hvem snakker? Nej, hallo, det er mig, der skal ind. Nej. Jo, hallo, giv mig nu. Hallo, vi har aftalt her. Jeg nej, hallo, stop, det er mig, der skal ind. Ikke med min telefon, ikke med ja, stop. Heller ikke min plads. Tak. Q&A, bitches, er fuck dig. Der skal jeg bare læse dem op, eller hvad? Nej. Så... 1280 kommentarer. Første spørgsmål. Hvem snakker mest, spørger Bastian Lover Forever? Det er mig. Det er mig. Hvis du møder Bastian på et tidspunkt, og han ikke snakker, ikke, så er det seriøst, så er du heldig. Så er det er virkelig sjældent. Næste spørgsmål. Ring mig op. Okay! Nummer du ringer til er opkaldt. Ej, hvor er det tamt. Hej. Hallo? Hej. Hej, det er Bastian, Morgan og Isa. Du har skrevet i kommentarerne, at vi skulle ringe til dig, så ja, vi filmer. Ej. Spiller du Fortnite? Ja. Gej, hvad? Nå, har du ikke lige noget, du vil sige til kameraet? Altså, gå ind og følg Bastian og Isa på Instagram. Men ikke følg Morgan! Ikke følg Morgan! Men tak, det var bare lige det, vi ville spørge dig om. Moin! Vent lidt! Hæt! Tag solpal. Tag jeg solbriller på og lave flash. Hvorfor får jeg ikke nogen? Nå ja, det kan vi da godt klare. Hvad? Hvordan gør I det der? Jeg vil have din på. Nå ja, vi skulle også lige lave flash. Jeg gider ikke hjemme på mig. Tak mig. Jamen, næste spørgsmål. Her skriver damebashen, er jeg afhængig af noget? Stop. Hvem har det sejeste kælenavn? P.S. elsker jeg. Det er mig. Jo, det er, han er den næste, der har et kælenavn, der bliver brugt. Bastian Fan Official. Dab? Nej. Sebastian Holmberg, hvem er bedst til Fortnite? Mie underscore MMER. Eller? 13. 14. Kommer der en... Johan Lisby, kommer der en sæson 2 af Base Boys? Nej. Kan I godt lide Markus og Martinus? Ikke frisk, du giver mig stødt, når jeg tænker på det. Karoline Official, er Morgan og Isa kærester? Nej. Det kan jeg ikke sige. Jeg har fået et mykstik på min hånd. Det er jeg faktisk også. Nej. Næste spørgsmål. Alberte underscore ryge 123 spørger, hvad vil du gøre, hvis du kun havde en dag tilbage at leve i? Hej! Hej Morgan! Hej! Vil du være ude at spise her? Hvem er du? Elias Buk. Ja. Hallo Elias, det er mig, Bastian. Nå, mig Bastian. Ja. Du må også komme med. Nej, jeg gider ikke noget. På YouTube er det hele. 10.000 subs? Nå ja, så er lige mange. Hej. Hvornår kommer den nye Base Boys? Det er ligesom Fortnite. Nu er egentlig et crack. Det er forsvundet. Fuck, du slår hårdt! Hvad ville I gøre, hvis I vandt 1 million? Okay, alle sammen. Rigtig mange gange. Tak fordi I så med på den her video. Okay, alle sammen. Tak fordi I så med på den her video. Husk at like og subscribe, og hvis du disliker, så husk at skrive noget i kommentaren. Vi ses. Hej hej.